Valgkampen op til universitetsvalget er for alvor gået i gang på Aarhus Universitet. De mange forskellige kandidater, der stiller op til henholdsvis studienævnene, PhD-udvalgene, de akademiske råd og de to pladser i universitetets bestyrelse, kæmper en hård kamp for at skaffe stemmer. Vi tog i studenterhuset og spurgte, om de studerende kendte til nogle af kandidaternes mærkesager. Ikke umiddelbart. Nej, heller ikke umiddelbart her. Nej, det gør jeg ikke. Ej, jeg har ikke kigget på det. Ikke umiddelbart, men jeg regner med at sætte mig ind i det. Men skulle de så overhovedet stemme? Nej, det regner jeg ikke med. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Hvad snakker du om? Jeg ved ikke, hvad det er. Valgprocenten for de studerende til sidste års kampvalg om bestyrelsesposterne endte samlet på 18,9%, hvilket var et af de gode år. Men er en så lav valgprocent så alligevel tilfredsstillende? Vi tog os en snak med tre forskellige spidskandidater om deres syn på valgdeltagelsen. De tre kandidater er Benjamin Bilde fra Studenterrådet, Peter Hedegaard Dein fra Konservative Studenter og Andreas Tarpen Hansen fra Grønt AU. Vi skulle høre, hvad den lave kendskab og stemmeprocent kunne skyldes. Der er flere faktorer til det, som jeg ser det. Den første er, at det er meget svært gennemskueligt, tror jeg, for mange studerende at finde ud af, hvad er det reelt set, der er valgt til. Det er svært at gennemskue, hvilke organer de kan vælge kandidater til, og hvad forskellen er mellem de respektive organer, de kan vælge til. Altså til dels så er der jo ikke særlig meget information derude om, at der er et universitetsvalg. Der er ikke nogen indsats fra universitetsledelsens side, eller universitetet i almindelighed, for at sprede et ord om, at nu der er altså universitetsvalg. Og der har vi jo så fra studenterlisternes side, men også universitetets side, en forpligtelse i forhold til at kommunikere, hvad er det for en indflydelse, man kan hente, når man bliver valgt. Vi er jo alle sammen fuldtidsstuderende, der udover at passe vores studier, knokler ved siden af for at gøre noget, og i høj grad prioriterer vi vores tid på faktisk at lave noget arbejde til fordel for de studerende, i stedet for at rende rundt og snakke om, hvor gode vi er. Præmissen er, at vi har at gøre med nogle studerende, som har rigtig travlt i deres hverdag, i hvert fald for rigtig mange vedkommende, med at passe deres studier og læse og gå til forelæsninger og involvere sig i alle mulige aktiviteter. Og det gør, at de har nok om ørerne, for nu at sige det på den måde. Men hvad kan man så gøre som kandidat for at motivere folk til at stemme? Vi er ret massivt til stede på Facebook med flere tusind fans på Studenterrådets Facebook-side. Vi er ude til på stort set alle fag i studiestarten, hvor vi udleverer vores studenterhåndbog med guide til, hvad universitetet er, blandt andet med snak om valg. Det handler jo meget om fra vores side af, eller fra, i hvert fald fra min side af, om at komme ud og snakke med folk i talesæt, sige, at nu er der universitetsvalg, minde folk om, at der er universitetsvalg, og så gør det bevidst for dem. Og hvad er så kandidaternes bedste argumenter for at få de studerende til at stemme? Det er vigtigt, at vi får studenterrepræsentanter ind i studienævn, akademisk råd og bestyrelsen. Og det er vigtigt, at de får et mandat ved hjælp af mange stemmer bag sig, der gør, at der bliver lyttet til dem. Det er simpelthen for nemt for ledelsen at afskrive de studerendes repræsentanter, hvis vi får meget få stemmer, med at folk er ligeglade i repræsenterer i virkeligheden ikke de studerende. Man skal stemme for, at vi kan sidde op i universitetsbestyrelsen og så sige, at det her det er fandme vigtigt, og det er noget, som mere end 15.000 studerende på Aarhus Universitet de går op i. Med disse opfordringer er det spændende at se, om det lykkes at hæve stemmeprocenten til universitetsvalget 2012 på Aarhus Universitet. Du kan følge med i valget og stemme på au.dk/valg.